Heste er græssere af natur, og de er designet til at bruge det meste af dagen på at tygge. Faktisk kan en hest tygge helt op til 40.000 gange på en enkelt dag. Det skyldes, at deres naturlige kost består af fiberholdigt græs og hø, som kræver meget grundig tygning. Når en hest tygger, bevæger dens kæber sig i en cirkulær bevægelse, ikke kun op og ned som hos mennesker. Denne cirkulære tyggebevægelse hjælper med at male fibrene i foderet ned til mindre stykker, hvilket gør det lettere for hesten at fordøje. Det er også med til at forebygge problemer som kolik og fordøjelsesbesvær, da grundig tygning fremmer produktionen af spyt, som neutraliserer mavesyren. En anden vigtig grund til, at heste tygger så meget, er, at deres tænder vokser kontinuerligt gennem hele livet. Den konstante tygning hjælper med at slide tænderne naturligt. Hvis en hest ikke tygger nok, kan dens tænder blive for lange eller udvikle skarpe kanter, som kan føre til smerter og problemer med at spise. I naturen ville heste bruge op til 16 timer om dagen på at græsse og tygge, hvilket er en vigtig del af deres naturlige adfærd. Når vi mennesker fodrer dem med koncentreret foder som pellets eller korn, reduceres tyggetiden markant, og det kan skabe kedsomhed eller endda adfærdsproblemer. Derfor er det vigtigt at sikre, at heste stadig får adgang til grovfoder som hø, som holder dem beskæftiget og fremmer deres naturlige tyggeadfærd.